Vi har lige forladt AG, og vi gør det. Hvordan har du det, Nikolaj? Jeg har det skide godt, Rune. Der er nu gået en time, og Sarla han har det rigtig fint. Hvad med dig, Christian? Hvad så? Sort. Hvad? Ser sort ud. Se, hvad racist der, mand. Dumme racisme. Som I kan se, så har vi fået Technoboost. Vi har fundet ud af, at Himmelstrup kan klaske mands triceps. Gør det igen. Det er godt. Gør nu der, du ja. Stop! Det er fandme ikke. Det er fandme ikke. Vi er nu ankommet til Hotel Luxia, og det ser luksus ud derinde. Ikke også, Christian? Det ser godt ud. Ja, det gør du også. Ja, det var sødt. Hvad så, Torgild? Kører det? Det er mega sygt. Ja, det er det. Okay. Har du det fint? Nej. Har du fint? Nej, jeg gør ikke. Alright guys, I would like to make a toast for my friend here, because it's his birthday today. So if you could all participate, it would be great. So let's do 3 hoorays. On 3, 1, 2, 3, hooray! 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 To you, happy birthday, dear Joachim. Happy birthday to you. Så Christian, hvad siger du til det vi lige har set? Det var rigtig sørgeligt. Det er bare spændende, men også lidt sørgeligt. Ja. 200.000 døde. Det er derfor jeg er henne på. Ja. Man vil ikke rigtig se sig selv i spejlet. Så bliver jeg glad, at det er lavet i F. Hvad? Så bliver jeg glad, at det er lavet i F. Ja, det er dejligt. Så kunne der endelig blive fred. Hej dreng. Jeg var i gang med styrens punkt i... Har I det fedt? Jeg har pisse fedt. Har I fået internet? Latterligt. Wow. Er du vokset, Pete? Fuck, der er ikke noget der, hvor der er, mand. Nu Tryk med dig lige nu. Martin styrer det her plads, mand. Martin styrer. Så ser han vores musik.
Han tror, der er noget, mand. Skal vi ikke til Eskom? Laver han? Hvem er du, mand? Hvad siger du? Det er også musik, og du får den op på røven, mand. Okay. Du får den op på røven. Det er lidt ulækkert. Det er lidt ulækkert. Jeg har ikke nogen i håret. Det ser godt ud. Joachim. Hvad så? De ikke at have en på. Kører det? Okay, jeg skal ikke Det er lavet fra. restaurant, så sidder man. Og Stefan, min date. Har du ikke godt Hvor er I søde. Ja. Den filmer. Nej. Ja. Skal I have vores? Christian. Første dag i byen. Hvordan gik det? Det er fint. Jeg er lidt træt. Ja, men, det kan jeg godt forstå. Sådan er det jo. Ja, Når man det fyrer er den af med rødvin. Jeg var lavet fra. Er du så klar til i aften? Og mojitos. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Klar til endnu en tur. Det var godt at høre. Med de bedste. Jeg filmer, det er fint nok. Hvad så? Jeg filmer. Hej Natasha. Ja. Hun har ikke arme. Nej, hun har brug for en hånd. Ingen arme, ingen kage. Det der, han lige bruger kampen, og... Spændende det der. Det går ikke godt. Altså, hvis du vil have den helt perfekte længde, så vil du nok også lige tage skraverne. Han gør det, og så får du Så skal du i bad. Jo, han får bare lige. Hvad? Det gør du godt. Det er sgu da simpelthen. Se, Joachim, er du klar? Ej, Thomas, jeg kan ikke fatte det lige, hvor vi er. Ej, det er lige meget farve, som man Ja. Søren Møller! Fuck, det er koldt. Skal vi klippes til Thomas? Jesus. Så så. Smukken Joachim. Hvor er du smuk? Okay. Se du. Bare klip det der af i det mindste, Thomas. Det er Joachim, hvis det er ikke også? Jo. Så kan vi jo altid bare gøre de her korter så på pakkeklip. Ja. Ikke for noget top. Fuck, det er hjertedødt. Se så. Fuck, det er hjertedødt. Det var ikke, der siger til resultater. Nej, vi skal nok. Okay.
Her, vil du ikke tage det blå håndklæde til ham, der hænger der? Det er godt. Det er ikke godt. Jo, for helvede. Det er sindssygt. Papir! Kør det! Nej, det var ikke. Ja, hej Thomas, man. Hvad så? Kør det! Christine, ja! Ja, Sygt mærke. Vi har det Min far, han er begge hånd. Nu skal jeg shame min lyde. Der er nogen. Tuki. Så jeg også en anden dag i byen, hvordan har du det? Hvad så, Ove? Hvad så? Har du det godt? Jeg har det fint. Ja, det er også fint. Jeg er lavet. Du var ved at give en skottetest på trappen. Du var begyndt at råbe ting af mig. Bonjour, madame. Bonjour, Madame. Oui. mademoiselle, Mademoiselle. Så. One more depending on a prep, yet we all look away. People pretending everywhere. It's just another day. There's bullets flying through the air, and they still carry on. We watch it happen over there, and then just turn it off. We must stand together. There's no just go along. How can we fall asleep at night when something's clearly wrong? When we can feed a starving world. Så Christian, Hvad så, Rune? hvor har vi lige været henne? Vi har været i Versailles. Oui. Det er meget flot, faktisk. Det var rigtig flot, mand. Guld over det hele. Ja, bitches love gold. Se derovre. Ja. Det er cool. Oj, så skønt. Gold Force overall. Very. Og så, mand, hvad så? Siger du, mand? Slap af. Helt roligt, mand. Hvad fik du at spise? Margarita. Oui, Oui, oui. så skønt. Ja, man fandt det. Det var rigtig dejligt. Nu er vi helt oppe at køre igen, er vi ikke? Helt oppe at køre. Skal du være sådan en journalist eller sådan noget? Og nu har du fået at spise i dag, mand. det dokumenterer bare. Anina, ser godt ud. Man tæmmer naturen. Det er sådan faktisk, at mennesket står over naturen i at lave det her. Og facaden her på haven er alt i alt 670 meter. Og det er det største, der findes i Europa.
Christian, hvad siger du til deres lille leg deroppe foran? Lidt underligt, synes jeg. Det er meget sødt. Så. Hvad siger du til det flotte pendul? Det bevæger sig lidt langsomt. Jeg har lyst til at skubbe til det. Den bevæger sig næsten ikke. Hvor er det sindssygt. Og så lærte jeg det sådan, at forlæs der sprang mig hovedet fra nyder. Og så lærte jeg sådan noget. Jeg ser en lille bicep, der er ikke sendt. Holy shit! Shit. Skal vi lige se den anden udvej? Ja, kom her, mand. Der var ikke noget fedt mere. Det er så Kom her, mand. Oh my Milo. Se en gang mere rip den dig. Jeg har intet fedt. Jeg ved ikke, jeg er ikke forsvaret. I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more. Og et værre, som de siger, et individuelt kugleformet værre, det viser film. De siger det på 1000 kvadratkilometer. Det tror jeg er en overdrivelse. Hvad siger du til den lede grav? Ja, det er ret sygt. Den er flot, ikke? Den er eddermame meget stor, mand. Her kunne du ligge udstrakt. True. Hej Kim. Joachim, hvad siger du til graven? Jeg siger så meget. Er den flot, ikke? Den er stor. Okay, Christian. Vi er lige begyndt på at gå op i Eiffeltårnet. Yeah. Og vi har taget... Ja, vi er fandme ikke højt op. Her lige. Hvor vi er henne. Scouter the area. Fuck. Det er lang vej. Der er også mange krabber. 1600. 1600, 2000. Oh god. Vi ses på top. Nu er vi over halvvejs. Hvordan har I det? Bange. Meget bange. Hvad med dig, Nikolaj? Jeg har det okay. Folk stiger på mig. Ja. Det er jo hardt snart godt hår. Ja. Jeg fik dig på kamera. En der stirrede med en blå jakke bagved dig. Gjorde du? Der var så en bagved, der var kigger. Det er for en af. Jeg er helt glad. Så hvad siger du til udsigten? Den er smuk. Rigtig smuk. På toppen af Eiffeltårnet. Hvordan har du det? I'm so high. Jesus. Nej, det var et her godt billede, Thomas. Det var ikke noget billede. Hvad med dig, Stefan? Synes du også, det er fedt? Very so long down, very. Det er faktisk, at det er svært at se det. Så. Sidste dag på hotellet. Hvordan har du det? Det er faktisk rigtig fedt. Jeg har haft så sjovt på hotellet, mand. Ja, det er fantastisk. Helt rent. Hvad med dig, Kasper? Har det været en god uge? Det har været en fantastisk uge. Det er godt rundt ud til. Ja. Jeg lyder flere, skal vi godt blive Jeg tror lige, jeg skulle have en dags søvn. Det er bare en dags fri. Altså helt fri, ikke? Jo. Så Christian, har det været en god uge? Ja, det har det. Jeg er lidt træt. Ja, sådan er det. Helt smadret. Vi har også været ledet nok. Kommer til at savne det. Ja. Skal vi tilbage? Arbejde. Hårdt. Gymnasiet. Skal lige fejre ferie først, ja? Ja. Velfortjent. Og Paris, det er godt nok ikke kærlighedens by.
Det er fandme troppernes by. Og kvindernes by. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. You know I'm living young and wild and free. So what? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some 501 jeans on and roll joints bigger than King Kong's fingers and smoke. Må jeg se igen? Det må man godt. Det her ikke. Det redder min aften. Slis. Må man godt have en tandbørste med i lufthavn? Nej, jeg tror du kan stikke folk noget med den. Jeg ved det ikke. Ej, min røv. Det var den rigtige side. Nej. Hvad fanden er det der? Okay Kasper, vi har lige sat os ind i bussen. Vi er på vej hjem fra Paris. Hvordan har det været? Det har været super fedt. Det har det da. Hvad med dig, Martin? Har lugter. Og hvem tror vi lige det er? Det er Nazi Joachim. Joachim! Hvordan har du det? Citrabonger. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Goddag til jer, mit navn er Per, og jeg har fået det med at køre til Allerød. Så jeg fik æren af at stå op derhjemme kl. 2:30 i morges. Så Emil, var en god bustur? Det var skønt. Så var heldigvis det. Ja, det er nok. Bare sådan helt, det er så, man er mere træt, når man vågner. Så er Nazi Joachim. Du sover godt? Ja. Ja, det så også dejligt ud, da du sov. Hej Rune. Hej. Du sov godt? Jo. Det var godt at høre. Ja, sådan er det jo. Har du også sovet godt? Ja, jeg sovet rigtig fint. Ja. Det er video overhovedet. Smager det godt med det? Hvad så Joachim? Så er vi ved at være tilbage allerede. Er du glad? Er du rigtig glad? Hvad skal du lave, når du kommer hjem? McD. Skal du på McD? Har det været en god uge, drengene? Ja? Sjovs. Det har været en fantastisk uge. Det har det. One song only. So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. But first niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit phase. And as we go, 0 for 82 when I look at you like